Stenkær, Helge Stenkær. Ja. Ja, tidligere halvinspektør i Nørresnede. Ja. Lørdag den 5. maj 1945, årgang 74. Værsgo og spis her, du. Ja. Det var Jyllandsposten, de var jo på den april 95. Ja, det er så, det er jo 50 år. Ja. Ja. Og her er hele, armeen. Alt det der, det var der, hvor man gik ind fra den vestlige side og fra den østlige side. De røde, det er altid russerne. Hvad kan du huske fra den tid? Altså ikke fra, først fra 9. april og så fremad, det kan jeg huske. Ja. Og så kommer vi i skole i Brædstrup allerede i 1942. Men kan du huske noget fra befrielsen? Ja, tak. Ja. Hvad husker du? Befrielsen, altså selve aftenen. Ja. Ja, det kan jeg huske, fordi der var, det var sådan en maj aften, ligesom den her. Og pludselig så kommer den meddelelse der ind over radioen. Vi bor i Brædstrup på det tidspunkt i den nordlige del og havde tre garnationer på Kronen, Centralhotellet og Missionshotellet. Og lige pludselig strømmede folk ud, og alt det her mørklægning, det røg jo af, og lys og sager, ja, og folk de, jamen, det skal opleves, det kan ikke beskrives også. Ja. Det var en stor dag. Ja. Så, men allerede, da vi starter i første klasse, der er jeg 7 år, der skal vi jo blive Kronen, Centralhotellet, Missionshotellet, og der er jo tyske vagtposter. Tre steder, inden du kom i skole. Og så stjal de vores gymnastiksal også til sidst. I 44. Har du været med herude før? Ja, jamen jeg var med. Hvad havde de? Jamen det må 50 års, eller også 60 års højtidlighed ude. Og det er så 10 år siden. Ja. Nu er det 70. Så, men en af dem, der lever endnu, som var med i gruppen her. Mm. Han bor jo ude i Boest. Jo. Peter Christensen. Jo. Og han er en årgang. Han er jo en 20'er. Ja. Så han er 95. Mm. Så han er lidt ældre end mig. Ja. Men han er også klogere end jeg. Han ved nok lidt mere om krigen i hvert fald. Ja, han er ikke glad ved at fortælle om det. Nej, det er han ikke. Nej. Nej, altså. Jeg har sådan spurgt ham lidt tæt, men han er ikke glad ved at rykke ud. Han kørte jo tørv rundt omkring i området her. Og så sagde de, det var sådan en mand, vi skulle have været i. Våben nedenunder, tørv ovenpå. Så foregik det. Ja. Men han fortæller jo, at altså, alt det, der er her, det er noget, der er vokset op. Det var næsten bare marker. Nå. Indtil man kommer længere ind i skoven. Og der kom de der fly, de kom jo ind over her. Så smed de det ned her. Men der var jo også nogle tysker i Nørresnede på det tidspunkt. Ja da, ja. Men når man er i Nørresnede og kigger ud over det her, så kan man ikke se de lavgående fly. Men de kunne måske høre dem, jeg ved. Ja, ja. Ja. Og så lige pludselig, så kom faldskærmen, ja. Og så havde de jo travlt. Ja. Og så kørte han jo videre med tørvene, og så havde han våben ombord. Ja. Nej. Men han kører bil stadigvæk. Jo. Ja. Så jeg må nok sige, at alt det, han har været igennem, det er jo flot, at han kunne klare det der. Ja. Ja. Men han var også med i den gruppe der. Jo. Der kendte den sten. Men er den eneste tilbageværende? Ja, jeg er lige ved at tro, at han... Jeg tror, de er faldet frem, de dem der. Men han fortæller jo, at da han bliver spurgt, om han vil deltage i det der, så de gutter, han er sammen med, du får ikke at vide, hvad du her. Nul. Og ingen, jeg vidste ikke, hvad du her, og det ville de ikke have at vide. De kendte bare hinanden, og de sagde, vi mødes på det tidspunkt, så gør vi sådan og sådan. For, ja. For ved du tage dig tyskerne, så kan du ikke fortælle noget, du ikke ved. Men de kan lave tortur på en. Nu skal vi bare se, nu kommer der en bil. Jo. Ja, nu kommer den først. Det gør der. Nu skal du bare se. Der kommer bilen. Der kommer han. Jeg har lige stået og snakket med ham. Jo. Hej, Peter. Jeg har lige stået og snakket med ham. Kom om noget godt. Ja, goddag. Jeg hedder Lars. Ja. Og Lars Nede. Og han var lidt meget interesseret i, hvordan før alt det der. Så fortæller jeg, at du var jo med i den gruppe der, for mange år siden. Men det kan han jo selv spørge om. Det er jo fortroppen, ja. Det kan du godt se. Og det er de rigtige folk, der er kommet. Jo, det er det, ja. Det er det. Det skal jeg love for. Ja. Når man først bliver så gammel som jeg, så skal man køre os lige til sted.
Ja, det hjælper godt på. Ja. Det er lige ja. Så meget råd, det er omfra. Det er for langt. Ja. Ja. Men Peter, jeg snød jo lidt. Jeg tog cyklen, men bilen den holdt nede ved hovedet i garden. Er det hver eneste år siden? Ah, ja, men så som sådan. Ja. Ja. Og du har noget med der? Nej, men ja. Du kan da godt se, at jeg har vandet før. Jo. Det kan man da se der, ja. Der er ikke noget at tage fejl af. Ja. Der var noget et år, hvor de fløj henover. Er det rigtigt? Også det, ja. Ja. Jeg tror, det var sidste år. Kan det passe? Nej, det er 20 år siden. Er det 20 år siden? Nej, det er langt. Det er fordi, ja. Der også jo er Vesterlund-episoden, hvor der faldt en Lancaster flyver ned ud i Vesterlund. Ja. Havde du noget med den at gøre? Nej, men jeg var nu gik derud. Du var ude at se efterfølgende? Ja. Ja. Det var her, jeg havde mit job med. Ja. Med det her kastning. Jo. Og hvor boede du hen på det tidspunkt? Jamen, jeg boede ude i Bors, hvor jeg stadigvæk bor. Nå. Ja. Det er jeg meget for at flytte fra for dem i Føhjem. Jo. Ja. Så hvad lavede du på det tidspunkt under krigen? Jamen, vi lavede tørv. Ja. Ja. Det er massevis. Og det var ind i... på grund af det tørre historie, det er, at vi havde tilladelse til at have en sådan lastbil, som vi kunne bruge til at flytte det. Ja. Men var de ikke særlig mistænkelige i forhold til, at I var herude? Hvad for noget? Blev de aldrig mistænkelige i forhold til, hvad I lavede herude? Det er nemmere vi, men vi har efter, at... ja, efter at tyskerne var taget hjem, var der en af vores folk, der havde snakket med en tysk befolkningsmand. Der havde været oppe i Nørre Sne. Og så de sagde, at jeg havde en anelse om, at der skete noget i hovedet. Men så længe det fik bøje om at gøre noget ved, så gjorde det ikke noget ved. Nej. Har du nogen idé om cirka, hvor mange gange hentede I noget? Hvor mange gange I var I ude og hente noget? Jeg tror, at det er noget med en 12-13 gange næste år. Altså. Okay, ja. Og var det, hvornår begyndte I arbejde? Den 1. april. Nej, den 1. november 1944. Det var den første. Nå, så sent. Det var ret sent i krigens forløb, ja. 1. november 44. Ja. Ja. Og så den sidste nedkastning, kan du huske, hvornår det var? Ja, men det var... jeg tror, det var midt i april. Midt i april. Ja. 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 Så det var lige umiddelbart før... Ja, umiddelbart ja, før det stoppede, ja. Hvad var jeg lige umiddelbart før, der stoppede. Ja. Og vidste de godt, hvor det bare hen af der? Vidste de godt, nu var det ved at være... Nå, men det håbede vi jo da. Ja. Hvordan fulgte de med i, hvad der skete ude i verden? Jamen, vi hørte jo... englænderne sendte jo en radioavis på dansk. Som vi godt kunne høre, men som jo var grov forbudt. Ja. Hvad hed sådan et apparat, man hørte det på? Det var på en fjernsyn, eller en gammeldags. Er det krystalapparat? Ja, sådan noget. Ja, det var nok lidt bag en krystalapparat. Jeg tror, det var vist med... Det var en almindelig radio. Ja. Ja. Så jo. Jo. Men hvor foregik det henne her? Var det lige her omkring, hvor vi er? Og hvordan kan det være, at stenen er kommet til at stå der? Nå, hvor jamen, der er en masse fordi, mennesker. Nå, det var fordi, fandt sted lige her. Nå, det var lige nok det her. Ja. Alle med klare øjne til glædes timer og frimandsgård. Og landet lyste fra sund til krig. Og det var
70 år er gået siden den 4. maj i 1945, hvor det blev åbenbart for Danmarks borgere, at vores land er der var frit. Når vi står her i dag på en frisk forårsdag på så smuk plet af Danmark, så er det svært at begribe, at Danmark var ufri, besat af en fremmed magt, som ovenikøbet repræsenterer en syg ideologi. I mere end 5 år var Danmark bundet på rundt på hånden. Det store flertal af danske borgere ønsker at trodse den tyske besættelsesmagt. Måderne gør det på var vidt forskellige. En meget brugt for alsang. Det kunne se ganske harmløst ud, men virkede alligevel til at forstærke sammenholdet. Der er også mange kunstnere, som ytrede sig på hver deres måde. I den helt anden ende af skalaen var der borgere, som ønskede at gøre mere. En mere håndfast modstand. De var klar til at yde den ultimative indsats. Modstandsbevægelsen roede, og de var klar til at anvende magt over for besættelsesmagten. Her kom de dødsvagte unge britiske piloter. Deres pejlepunkt var Rørvæk Sø dernede. Var der klar bane, så var der lyssignaler fra jorden. Så var der faldskærm på himlen og faldskærm på jorden. Flyene er væk. Hvis alt er roligt, så er i fuld fart ud og bjerge containerne. Læsse på lastbilerne. Håb på, at generatoren virkede, så de kan komme væk i fart. Og det var østpå, og hvis nu er I kendt i terrænet hernede, så er der en mega stejl, som man siger, bakke hernede, som man skulle op ad med følsomme køretøj, kan vi sige. Spændingen, det var voldsom. Nattens opgave var ikke tændebragt, før varen os forsvarligt skjult, og man var kommet sikkert hjem. Og skjult, det var sådan et sted herovre af han siger landevejen. Hele tiden så lever de folk i bevidstheden om, at hvis de forkerte så eller hørte noget, så var det i bedste fald under jorden. Peter Christensen, du var en af dem. Veteran Peter Christensen. For anerkendelse af den indsats, du og dine yde for frihed og fred, udnævnes du til æresmedlem af danske forsvarsprøver i Nørre Snede og Omegn. Sende signal op til dem, så kastede de deres last her langs med vejen, og den som er beskrevet i den pæne, som jeg har her,
vi fik 12 container. Hængen i hver deres udfaldskærm herude. Og da vi så landede på jorden, så var det vores opgave at få containerne skilt fra faldskærmene og få lastet op på min lastbil, som så holdt sig hen til mig. Hvorefter vi så kørte det over til Holger Madsen over i Risager, hvor det blev gemt i hans lager, indtil vi kunne få det disporeret videre, for det gjorde ingen gavn der. Og det næste, min forhavn i det var, da vi havde fået det taget ud af containerne, for at gå lidt ren, for det var målt ind i fedt. For at gå lidt ren og få fyldt i nogle nye trækasser, som vi har fået fat i. Og så kørte jeg til Hjortsmark station og sendte med togen der, med toget der. Og så vidt jeg husker, så stod der Fredericia på det, på de spølgesævler, som er der. Fyren, det passede Hjortsmark station på det tidspunkt. Det var jo en af vores, der var ansat ved Horsens Vestbaner. Og selvfølgelig kunne vi, når nu stationsmesteren her var til Sølvbold, eller hvad det nu var, så var det vores mand, der var i Hjortsmark. Så kunne vi det stod på her. Så. Det var den måde, det gik til. Det var i dem. Det var fire maskingeværer. 75 karabiner. 32 maskinpistoler, 10 bazookaer og 75 håndgranater. Så det var helt sådan helt, men udover det, så var der også noget ammunition der. Så det var helt sådan helt ufarligt. De kunne godt give noget alt spalt, hvis det var. Men det tænkte jeg så meget på, da vi går. Sådan var det. Peter, vi stod jo i Vestindsbogen i går, og miste i nogle container ude. Miste i nogle container ude. Det kunne det ikke. Fik I alle containerne med? Nå. Ja. Jamen altså, vi havde nogle problemer med at skaffe os af med emballage. Ja, ja. Ja, ja. Det var jo fyldt, så det var ikke noget problem. Dem var vores damer, de kunne jo se ud. Og dem var syden til brudtoler. Men fontanerne, dem kunne vi også have med. Og det fylder jo noget, det er jo sådan noget skidt. Men så fik jeg på, at vi kunne lade morgen og blive lige i tørt og sød. Og det er, at fik dem lavet om i lastbil. Så var der Madsen Strøm på læger. Han havde sådan to rigtyr. Den fik jeg så med, og så skulle de så behalde de her container med, som er lånt Kjeldsens båd. Det sagde vi nu i mig, og tabte dem ud i vand. Men det er skidt, det vil jo ikke søge. Fordi at i enden af de containerne, der var sådan en stødt smule af gumbogen, eller hvad det nu var. Så der blev en form her, og det er sådan, at sidste måtte så opgive. Og det resulterede så i, at der var nogen, der drev i land. Det er det værste måde. Hvis der er nogen, der spørger om noget, så mange var i herude. Ja, men vi var mange, fordi at alene for at slæbe 12 containere ude på marken, ja, det var jo lukket, og det var ind til vejen. Der skulle jo, ja, der var 3-4 mænd der. Så vi var mange. Og
søgrunden herude. Det er sådan op og stå. Hvorfor her? Det er jo også søgrunden her. Peter Christensen, blev der taget nogen af tyskerne? Var der nogen, der blev taget? Ja, nej. Ikke her? Nej. Hvor mange gange? Ja, det var der jo, fordi at... Var det over et år? Eller? Nej, det var, jamen, vi kom jo så tæt på freden jo, at den sidste nedkastning her fandt sted 3 uger før. Hvornår var den første? Den første, november 44. Vi er i den heldige situation, at vi har Peter og Johannes med i sognehuset efter gudstjenesten, og så kan vi stille yderligere spørgsmål. Ja. Og de havde lige fået møllerens gamle kundebog. Nå. Og ved du, hvem der stod sidst i den? Hans Christensen. Nå. Det var din far. Ja. Ja, han lægger op på siden af Sonja. Ja. Ja, det var da. Ja, det var lidt sjovt. Men, ja. Og nu har vi lige brækket det sidste gang ned, eller min knæ, fordi jeg har lige brækket det sidste gang. Ja, ja. Det er væk det hele nu. Goddag. Goddag, Peter. Ja. Tak skal du have. Er I god? Ja, igen. Ja, igen. Jeg har kørt næsten herude. Jeg har holdt lige herude. Ja, det er så mange kaffeer med. Det er meget ud. Ja, det er nemlig så. Det er rundt herude. Ja. Ej, så det var værre han. Det er jo det knæmme der. Du kommer kun i TV-avisen. TV-avisen, ja. Så skal vi. TV-syd. TV-syd. Nå, TV-syd, ja, så må du gerne med. Ja, det må han jo have gjort. Gruppen. Ja, men jeg kan jo huske de hilsen, der kom i radioen. Nå, her, det der hedder Sted, det der er jo rønne. Ja, okay. Og fordi at, nå, vi fik en særmelding til Volvo. Det var her. Det var her, ja. Så vidste de, så kom der noget. Ja. Jamen, jeg kan da ikke lide. Jo, det er. At den 1. november, hvor vi fik den sendinghed, som jeg fortalte om, der havde en fredag. Ja, der havde en fredag. Nå, der havde skiftet navn.
Jamen, i lange tider, der var sådan, at de skiftede navn hele tiden for at... Men hvordan kan vi så at vide, at den har skiftet navn? Det havde en kode, som de kunne... Det var fordi, at... Ja, det blev gerne sagt, at der er hilsen. Ja, det er rigtigt, men... Tyskerne, det var faktisk, at finde ud af, at jeg tror, det var på den, hvad er den? Men det sidste så gik det jo så stærkt, så nøjde det slet af det. Jamen, hvordan fik I at vide, at når nu den, ja, hed Frida, og så er det skivet til en anden navn, hvordan fik I det besked? Ja. Det er jo sådan en mund til øre metode. Det var jo så også en kontakt. Ja, der var en kontakt. Imellem, ja. Der var en bedre kontakt. Ja. Tak, jo. Hej, hvad her du? Hvad her du? Hvad? Er det noget? Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Nej, jeg er ikke kørende, men det er sammen. Han er kommet derhen. Ja, ja. Du kan helst se. Ja, det kan jeg. Tak skal du have. Har du ikke din kone med? Nej, lykke, hun hører lidt ud. Vel fortjent. Vel fortjent. Jamen, det er nemlig det. Ja, det må jeg sige, ja. Ja, ja. Så er det ligesom for at få lidt. Ja, hvad er det? Ja, men det kan man ikke. Ja, men den, ja, det var den, der fik. Det var den, der fik, da jeg kom ind i. I forsvarsløbet. Nå, nå. Ja, den her fine, blanke en her. Ja, ja. Ja, men din kone har jo fortalt om, hvor... Skal du have en hold frem? Det er fint, tak. Hvordan, hvor nervøs hun var, når hun skulle have ud, og I havde en lille baby. Ja. Hun var i hvert fald nervøs. Ja, det er det, jeg siger. Hun var så nervøs. Ja. Det kan jeg godt sige. Ja, ja. Jeg tænker på de der faldskærme, som man lige hører, der blev sødt ude i kjole af. Det var jo... Det var jo sådan, så venner og bekendte, der fik det. Ja, det var jo nogen af dem. Han er der mange, som har tilknyttet. Ja, vores kroner, eller faktisk nogen af dem. Ja, ja. Men jo, det var meget efterfart. Ja, det var det da selvfølgelig. Det er da helt sikkert. Ja, ja, ja. Når lige her... Jeg er blevet stabiliseret her, så. Du skal lige have balance. Nu må du ikke falde. Nej, ja, nej, nej. Men der er sådan en rod der. Ja. Tillykke med dagen. Det er flot, at du er her. Så må du ikke høre det. Ja, det gør vi. Ja, det begynder sådan at knive lidt, jo. Jamen, det kan jeg godt forstå. Tillykke med titlen. Ja. Vi tager Annelise Jørgensen, så. Nå, min tur til at sætte løb, Peter. Ja. Kan du ikke lige komme om og tage et billede af de to gamle venner her? Jo, så skal vi næsten have det foran stenen der. Nå, ja, ja. Ja, hvis I kan flytte en lille smule. Ja, Peter, du skal lige... Ja, bare gå hen til dem og gerne hvile op af stenen. Ja, ja, stå op af stenen, det vil være fint. Okay. Ja. Sådan, ja. Jeg skal lige have blomsten med fra Søren. Ja, jeg fik slet ikke blomsten med. Med de rigtige farver. Med de symboliske farver. Det bliver jo stik meget bedre. Tak skal I have. Ja. Er vi klar? Ja, tak. Jeg har ingen medalje over. Du har da Royal Air Force. Det kan det ikke blive meget bedre. Og du har da også fløjet i mange år. Ja. Thank you.
Grønnesten, der jeg havde egentlig snakket med Flyvåben, om de ville sende et par faldskærme ned. Men det kunne ikke lade sig gøre, fordi at, måske var vi for små. Måske var vi... ja, jeg ved ikke. Men i hvert fald så fik vi ikke Flyvåben at se i dag. Og jeg havde altså aftalt med Torben Jensen om, at vi måtte lande på hans bar, eller på heden. Men nogle gange så tænker man på nogle ting, og så sker det ikke rigtig det rigtige. Jeg har også spurgt efter en rigtig god oratorisk begavelse. Han var optaget et andet sted i dag. Så derfor så var jeg nødt til selv at sætte mig til computeren og så skrive noget, det er kort. Og jeg, som jeg plejer at sige, jamen, så holder jeg tale ligesom dronningen, fordi at vi læser begge to op. Så vi så ved vi, hvordan det kommer, og så siger vi ikke for meget, og vi siger måske lidt for lidt. Men i hvert fald så den 9. april, for 75 år siden, hvor land besættes, Danmark er ikke længere en fri nation. Og den dag, der begyndte de 5 mørke år. Og det diskuteres fortsat, om der bliver truffet de rigtige politiske beslutninger i relation til forsvaret af Danmark den 9. april 1940. En kendsgerning er imidlertid, at Danmark i 30'erne havde skåret kraftigt ned på forsvaret, og at forsvarskampen den 9. april hurtigt blev opgivet for at undgå unødige tab af menneskeliv. Og dermed var det danske forsvar reelt neutraliseret. Danmark skulle gå samarbejde med en besættelsesmagt. Umiddelbart efter, så fik var der en gruppe danskere, som fik et valg. De danske søfolk, som sejlede i udenrigsfart, deres skib blev overtaget faktisk af de lande, hvor de var, og heldigvis i mange tilfælde af de vestlige allierede. Og så fik søfolk valget om at blive på skibet, tjene fremmede og sejle under fremme flag, eller tage hjem. Heldigvis kan vi sige, så med største farven at sejle i allierede tjeneste. Mange de offer livet. Mange blev livslang skadet på sjæl og lægen. For det var et hårdt liv på søen i krigstid. I lange tider så måtte de ovenikøbet døje med hån og spot på grund af Danmarks hurtige kapitulation den 9. april. Specielt var de udsat for det fra norske søfolk. Men det vendte heldigvis på et tidspunkt. Deres indsats må heller aldrig blive glemt. Her i Danmark der var meningerne delt. Skulle man have ydet større modstand. Vi kunne måske have sænket det på tyske krigsskibe med kanonerne fra Middelgrundsfortet. Og vi kunne også have sprængt nogle tyske kampvogne i Sønderjylland. Men reelt set, så var vi blevet trumlet ned. Og vores flyvåben i forhold til det tyske, det var jo lige nul. Danmark måtte indstille sig på at være besat af en fjendtlig magt. Hverdagen ændrede dramatisk. Man kunne ikke bevæge sig frit, og ikke til alle, og til alle tider. Der kom rationering. Aviserne og andre medier, de kunne ikke skrive frit, hvad de ville. Der var simpelthen begrænsninger på snart sagt alt. Det måtte skabe modstand. Hvem kunne være så dumme at tro, at Danmark bare ville finde sig i det? Kunne den danske regering? Kunne tysker? Så fik de i hvert fald noget andet at se. Fra en stille harme, fra trods og modvilje, der kom modstanden til live. Og den vokse. Var det drengestreger, der kom en håndfuld af mors rationerede sukker i en tysk benzintank? Eller bytte rundt på vejskillet? Ja, måske, men også i modstand. Illeglade af gale blade, alsang, en strikket hue med røg lærforsfarver. Det var alle sammen modstand.
Den voksende modstand gjorde grebet om danske borgere blev strammere. Restriktionerne blev flere og flere. I 1943 havde Danmark fået nok. Samarbejdsregeringen trådte tilbage. Da i tidens løb skrev mange bøger om Danmarks besættelse, der lavede film og tv om modstandskamp og frihedskæmper. Og mange kendte personligheder er blevet nævnt i relation til kampen for frihed. Når vi er samlet i dag, så er det for at mindes. Vi vil mindes alle de danskere, der gjorde blot det mindste, eller blot holdt ud. Led afsavn, smerte, en tid i uvished for, hvad der kunne være hent, mens man ventede. Ikke mindst, så vil vi mindes de anonyme, de navnløse, der satte alt, hvor Danmark er, der skulle blive frit. De søgte ikke efter hære og ære. De tog det grove arbejde, som lærer ude på heden, hvor i grundstenen står. Der og lignende steder arbejdede de for at skaffe våben og andre fornødenheder, så modstandskampen kunne fungere. Sideløbende så forberedte man sig også på kamp, hvis der blev allieret invasion på Jyllands vestkyst. Og det skulle der en masse våben til os, som vi fik fra England. Frihed og fred og retten til at ytre sig kæmpe i form. Det fik vi. Vi fik også anerkendelse fra den allierede verden. Fra at føre samarbejdspolitik i Danmark til modstand. Modstandsbevægelsen, undergrunden, krigssejlerne, sænkning af flådens skibe, oprettelse af den danske brigade i Sverige. Det var alt sammen for med til at løfte vores anseelse i de vestlige lande. Vi ønsker frihed og fred og retten til at tale og skrive frit. Vi ønsker fred i verden, og vi vil gå langt for at få det. Jeg kommer til at tænke på min gamle skolelærer, som sagde det. Otto, min gamle forsvarsbror, sagde det. Aldrig mere 9. april. Men når det er sagt, så bliver det også en glædesdag den 4. maj i 1945. Det må vi ikke glemme, og det skal vi også minde hinanden om. Tak. Men i det store billede,
fandt vi jo ud af. Det var sådan til, at min mor hun var lidt sur, men sådan er det jo. Jeg kan fortælle, at min mor hun blev ringet op en eftermiddag, efter at vi havde kørt den lidt over til Holger Madsen, og så spurgte og vedkommende, spurgte så min mor, hvad gør jeg lastbil og rådet her over efter natten? Og efter at min mor hun havde fået sådan en opringning, så var hun ikke så nem at låne den lastbil der. Jeg vil godt stille et spørgsmål. Jeg vil godt tænke mig at høre, hvordan sammenholdet har været blandt jer, som var frihedskæmpere. Hvordan har sammenholdet været efter krigen? Har I holdt sammen? Min kone og mig har da holdt sammen. Men, jamen, det er det. Mange af dem, som vi var sammen med i forbindelse med nedkastningerne, dem kendte vi jo ikke. Og det var en god fordel, at vi ikke kendte dem, og det skulle vi egentlig heller ikke. Fordi at hvis der var en af os taget, så var det jo godt nemt få nogle andre med. Og det er derfor, vi måtte helst ikke kende hinanden. Når vi mødtes ude ved nedkastningsstedet, jamen så arbejdede vi jo bare. Og dem, der samlede containerne ind og smed op i bilen, de var på cyklen dertil, og de cyklede derfra igen. Og jeg kørte så bare med dem af. En ind i førhuset og en på vej på laget, og så kørte vi over til Holger Madsen for at få læst af. Der var altid nogen af dem, at vi kendte ved hinanden. For det var, kunne jo være sådan, at det var nogen, som var tidligere med, eller i hvert fald, som man var sammen med, og så kom man til at kende hinanden. Må jeg lige spørge om det signal, når der blev sagt i BBC, blev der så sagt Yvonne, og når det blev sagt Yvonne, vidste I så, hvad I skulle gøre? Altså, hvordan vidste I, hvad I skulle gøre? Ja, det gør vi, for når det blev sendt en hilsen til Yvonne, så vidste vi alle os, der var tilknyttet Yvonne, at så skulle vi stille ud på den plads der og være klar til at modtage. Uanset om der kom noget eller ej, for der var flere gange, hvor der bare ingen den kom, og ingen flyvemaskine kom. Men i de fleste tilfælde så fungerer det fint nok. I begyndelsen havde vi sådan, at de skiftede kodenavn hver gang, der havde været nedkastning på dem. For at tyskerne lige kunne finde ud af, hvor det var henne. Men efterhånden, som det gik hårdt på, så holdt de op med det. Så derfor kom til Yvonne resten af tiden. Vi startede med Frida. Ja, den hed Der med det Frida. Det er Frida, før den kom til. Da vi fik den sending ned der 1. november 44, der hed en Frida. Jeg tænker på, når de kører sådan en last der til Åland, hvor langt var de skulle med det. At om de så ikke var bange for at blive taget af tyskerne, de kunne da nemt blive taget, synes jeg. Det tænkte vi da som højt på. Nu er vi ude i den ærne, det var jo en bestemmelse, vi skulle have gjort færdigt. Og jamen det var sådan, at når vi går med containerne lige fra
Nedkraftens sted, der havde jeg kommet med våben på ladet. Men når jeg har kørt med færdigpakket, eller med pakket grej og kørt på stationen med, og vi sendte med tog, så var der ingen med, så kører jeg selv. Og så havde noget med at kunne tillide tro på alle, for de skulle tro på hinanden. Ja. Ja. Og jeg mener egentlig helt bestemt, at vi alle sammen var udplukket af dem, som de første ledere kendte. Nu for eksempel Dr. Malmstrøm, som var jo ham, der startede her i Nørre Sne, han kendte os jo næsten alle sammen, fordi han havde jo som patienter. Og ellers så, mange af dem, som hjalp til, det var studenter over i Vælling, i Jælling, og de var kommet på cykel over og cykel hjem igen, når vi var færdige. Hvordan det var, når vi var alene hjemme der? Hvordan det var, når du var alene hjemme, så kan jeg kan sætte mikrofonen af hen, så kan alle høre. Hvordan det var, når du var alene hjemme? Nå, jamen, det var jo, når jeg har for nok det skulle være, så det fik da godt nok en lille pige, sådan lige vores. Det var aller værst med det der våben og skidt. Men det skulle man jo også tage. Man kunne hverken gå ind til dem inde ved siden af huset og snakke med dem ned. Man skulle klare sig selv. Vidste du, hvad der foregik, Johanne? Vidste du, hvad det var? Det var for lidt, jo. Men det var jo ham lille Viggo, som vi kaldte ham. Mm. Han vidste jo lidt, og det var sådan til, han havde. Han snakkede lidt. Ja. Han var så pakket at tage en ben, så. Ja. Ja. Ja, men det er jo tusind ting, det er galt i sådan situation, så det kan man lige så godt opgive. Ja. Vi er kommet heldige fra alle sammen. Ingen har lidt nø, og ingen har slået ihjel. Og det der, så kan man selvfølgelig andet være glad. Vi tænder nogen, så er der svar på, så vel og gerne. Men det er så tungt også, at han tør for batteriet, lige inden før. Så vil jeg gerne læse nogle få linjer. Og det er hørt før, men det er jo noget af, det har I jo hørt før, men det er brev fra seminarieelev Over Søndergaard, 23 år, anholdt 18. februar 1945, henrettet 13. marts. Det er hans brev til de kære, til mor og far. Bliv ikke forskrækket over dette brev, når I modtager det. Når I modtager det, er sikkert ikke mere iblandt de levende. Vi har i dag været til forhør. Her blev vi dømt til døden. Jeg ved, det er et hårdt slag for jer, og hvorfor vi fik denne dom, forstår vi ikke. Det kunne lige så godt have blevet nogle andre, men nu havde Gud altså udvalgt os, og vi dør som mænd. Jeg ved ikke, hvad jeg skal skrive mere, men et ved jeg, at jeg dør i tillid til Gud, og jeg er ikke spor bange. Det bliver sandsynligvis en let død, værst for jer. Dette liv betyder ikke så meget. Efter dette kommer der et evigt sammen med Gud, men for jeres skyld håber jeg lige til det sidste. Jeg har ikke været jer så god en søn, som jeg kunne ønske at være, og desværre får jeg ikke lejlighed til at gøre det godt. Jeg har gjort ondt imod jer, men jeg dør i tillid til Gud. Her på jorden er alt forgængeligt, både det gode og det onde. Men det næste liv varer evigt, og der vil vi alle samles med Gud. Det vers Gud gav mig til min konfirmation. Stol på Gud, om det andet ser broget ud. Om så hele verden slipper, så kan klare alle klipper. Blot vor Herre selv er skipper, og vi ærligt holder ud.
Dette vers har jeg været glad for hele livet. Ligeledes verset er altid fredelig. Kæmp for alt, hvad du har kært. Dø om så det gælder. Disse og mange andre har jeg sunget igen og igen i det frie liv, og her i fængslet. Jeg siger jer alle så mange tak for, hvad I har betydet for mig i mit liv. At dette er slut nu, er Guds vilje, og det er nok bedst således. Rigtig kærlig hilsen, jeres egen Åge. Ja, det var Åges historie og vidnesbyrd. Og så har vi en aftensang, vi synger til sidst. Passer med, at vi også er startet på heden og i skoven, og vi er her. Så det er jo med trøst og forhåbninger. Hvad var nummeret, det var? 549.